Hej, jeg hedder Victor, og jeg arbejder for Biotech Academy. Vi har udviklet en laboratorieøvelse, hvor gymnasieelever kan lave deres helt egen biosensor. En biosensor er en genmodificeret bakterie, som kan reagere på, hvad der sker i dens omgivelser. Ved hjælp af kloningsteknikker kan gymnasieeleverne helt selv bestemme, hvad den her biosensor skal reagere på, og hvad reaktionen skal være. Laboratoriedelen tager blot en enkelt dag, og allerede dagen efter kan de teste deres resultater. I den første version af biosensorkittet vil det være muligt at lave en niveau 1 biosensor. En niveau 1 biosensor kan ikke reagere på, hvad der sker i dens omgivelser, men blot konstitutivt udtrykke et af de 20 forskellige responsgener, som findes i biosensorkittet. Disse responsgener kan være blandt andet farver, lugte eller enzymer. I den anden version af biosensorkittet kan eleverne lave niveau 2 biosensorer. En niveau 2 biosensor kan reagere på, hvad der sker i dens omgivelser. Eleverne kan selv vælge, om deres biosensor skal reagere på f.eks. dåsetun, eller en bestemt sukkerart, eller måske salicylsyre, og kombinere det med et af de 20 respons, som også findes i biosensorkittet. Når eleverne har lavet deres biosensor, hvad end det er niveau 1 eller niveau 2, kan de gå ind på biosensor.dk og beskrive deres resultater. Således kan det blive til glæde for andre gymnasieelever, og ligeledes deltager de i konkurrencen om en kontant pengepræmie fra Biotech Academy. Biotech Academy sender gratis biosensorkittet ud til alle danske gymnasier, som ønsker det. Kittet indeholder DNA og enzymer nok til hundredvis af biosensorer. Første version af biosensorkittet udkommer i begyndelsen af marts 2017, mens udkommelsesdatoen for den anden version endnu er ukendt. Skoler, som bestiller den første version, får selvfølgelig den anden version tilsendt, når den er klar. Allerede nu kan du gå ind og bestille biosensorkittet på biosensor.dk, så sender vi enzymkittet med det samme, så du kan være helt klar til, når DNA-kittet kommer i begyndelsen af marts 2017.